Tak for ordet. Ja, mit navn er Jeanette Pelle. Jeg stiller op for Liberal Alliance. Er det sådan her? Jeg tror, jeg lige se, jeg vil jo gerne stå her i aften og love, at det bliver meget bedre med offentlig transport til yderområderne. At man ikke skal vente på hjemmehjælp mere end et kvarter, som man skulle tidligere. At man kommer til genoptræning, inden der er gået et døgn efter man er udskrevet osv. Men det kan jeg ikke. Og det kan jeg ikke af 2 grunde. Fordi jeg tror ikke, at det budget, man har lagt for 2010, kommer til at holde. Og det vil sige, at vi kommer til at imødesøge yderligere besparelser i det kommende år, end dem vi allerede kan se nu. Der skal noget helt andet til, og det gælder ikke kun ældre. Der er heldigvis rigtig mange ældre, som jo fungerer både på arbejdsmarkedet og fuldt ud, og måske bedre end nogle af os andre, som har lavet stå lidt til med træning og sådan noget. Så ældre er jo ikke en stor masse, som har behov for hjælp. Så ældre for mig, der har behov for hjælp, skal betragtes på samme vis som alle andre befolkningsgrupper, der har behov for hjælp. Det kan være psykisk syge, det kan være folk, der er handicappede, det kan være børn med specielle problemer. Og det er dem, som vi i Liberal Alliance gerne ser, at der bliver råd til i kommunen. Og det kræver en prioritering i forhold til alle de opgaver, som det offentlige har påtaget sig, og som vi som befolkning har krævet, at det offentlige har påtaget sig. Det er jo sådan, at når man betaler verdens højeste skat, moms og afgifter, som vi gør i det her samfund, så vil man også kræve sit, når man får behovet. Og det er der ikke noget at sige til. Men det gør jo også, at vi har fået et samfund, der drejer sig om omfordeling. Jeg betaler til ældrecheck, I betaler til børnecheck, osv. Og det har ingen ende. Vi vil have kultur, vi vil have idræt, vi vil have hjemmehjælp, vi vil have sundhed, vi vil have uddannelse. I Liberal Alliance, der tror jeg, vi skal tilbage til det basale, nemlig det, at vi kigger på de mennesker, der har behov for hjælp i det her samfund, og det er det, som fællesskabet skal yde sit til. Og så er der altså andre områder, som vi ikke kan blive ved med at skrue op for. Det kunne f.eks. være kultur, som ikke nødvendigvis er til kommunens bedste. Det kunne være små kulturelle arrangementer i lokalsamfundene, som selvfølgelig har deres berettigelse, men som vi skal stille spørgsmålstegn til, om det er noget, vi skal finansiere over skattebilletten. Vi bliver nødt til at prioritere, hvis der skal blive råd til det, som er det fundamentale, basale i det her samfund. Og det er at støtte de svage, uanset om de er ældre, de er unge, om de har behov for støtte i kort tid eller hele livet igennem. Og det er det, vi gerne vil arbejde videre med. Og det kræver, at vi regelforenkler, vi afbureaukratiserer, vi får tillid til vores ansatte, vi afskaffer alle indberetningsskemaer, der ikke er absolut nødvendige i forhold til lovgivningen. Og så selvfølgelig, at vi presser på Christiansborg, fordi det er der kommer en masse regler, en masse love, som gør det rigtig besværligt for kommunerne selv at være med til at forvalte og prioritere. For eksempel er det jo sådan, at hvis man, det opdagede jeg til en skræk, jeg troede, at man blev visiteret for eksempel til hjemmehjælp, alt efter hvad man havde af formue og egen kapital. Men sådan er det jo kun, hvis det er et midlertidigt behov, man har. Hvis man har et permanent behov for hjemmehjælp, så er den gratis, uanset om man har egne midler eller ej. Det samme gør sig jo gældende, når vi taler om børnepasning. Det er jo også lige meget, om vi er formue, så skal vi også selv kunne betale en del af vores børnepasning. Så nogle ting bliver vi nødt til at kigge på, hvis der skal blive råd til at give til dem, som virkelig har behov, og som ikke selv har ressourcerne i det her samfund. Men det kan vi ikke løse her i kommunen. Det skal vi løse på Christiansborg, og det vil vi selvfølgelig gerne være med til Liberal Alliance, hvis vi også kommer ind næste gang, hvilket vi håber på. Tak for ordet i denne her omgang. Ja, tak. Det er jo fantastisk, at jeg skal bruge den der lille klokke. Åbne en gang, nej, klokke. Men det kan jo være, at nogle af dine andre mere erfarne kolleger giver mig en anledning til at bruge. Og det vil vise sig nu. Det radikale Svend. Jamen, tak for det. Mit udgangspunkt det er, at dem, der har mest behov for hjælp, det er også dem, der skal have hjælp. Fordi det skulle jo gerne være sådan, at vi som samfund ikke lader stå til. Det skal være sådan, at dem, der har mest behov, det er dem, vi sætter ind og hjælper med. Det er ikke lige med, at vi ikke skal hjælpe alle, men det er der, når du ikke har så mange ressourcer, så mange penge kan godt med, det er der, vi primært skal bruge pengene. Så kan man sige, hvordan får vi så bedst brugt pengene? Er det noget, der sidder nogle centrale politikere, nogle byråd, der bestemmer det, eller hvordan får man bedst det gennemført? Det tror vi grundlæggende, det gør man ved at inddrage medarbejderne. Det skal være medarbejdere inden for ældreplejen, som er med til at udrede, hvordan er det, vi bedst giver den bedste pleje til de ældre inden for ældreområdet. Det
Det tror jeg ikke, vi gør godt nok. Vi skal i hvert fald være bedre til at inddrage medarbejderne i den måde, vi håndterer den service, den pleje, vi har over for de ældre. Det har vist andre steder, at vi får mere tilfredse medarbejdere, når man giver dem rammer og mulighed for at selv tilrettelægge, hvordan man udfører arbejdet inden for de rammer, som man nu udlægger. Og dermed får vi forhåbentlig også mere tilfredse ældre. Der blev talt om genoptræning, at der var et manglende forbindelse mellem, når man bliver udskrevet fra sygehus, eller en genoptræning i eget hjem, når man har nedsat funktionsevne. Jeg tror, det er positivt, det der er sket i forhold til sygehusene, de er blevet bedre til hurtigt at få folk hurtigt udskrevet, fordi de er faktisk hurtigt til at behandle de ældre. Desværre har vi i kommunerne været for dårlige til at være klar til at håndtere de flere ældre, der faktisk bliver klar. Og det er rent sagt for dårligt, fordi hvad sker der, når man ikke bliver hurtigt genoptrænet? Ja, så bliver det indlagt igen. Og det er en negativ cyklus, vi er inde i der. En af de grundlæggende ting, det er faktisk, at der er mange personale. Man har faktisk manglet faguddannede personer til hurtigt at tage fat på det område her. Og man har faktisk også manglet penge i kommunerne til at sætte ind og gøre det her. Så vi har faktisk talt om succes, hvor regioner de hurtigt har behandlet de ældre og fået dem ud til kommunerne. Men kommunerne har faktisk ikke formået hurtigt at tage fat igen, og vi har faktisk manglet penge til at gøre det. Det ved man er meget opmærksom på, kommunernes landsforening og regeringen imellem, og det skal vi hurtigst muligt tage på skinner, så vi kan hjælpe hinanden med at få det på plads, så det ikke bliver en negativ cirkel. Information og kommunikation, når kommunen yder service. Jeg tror ikke, man kan gøre det godt nok, og jeg vil i hvert fald sige, at det vi gør lige nu, det kan vi godt gøre bedre. Det var også det, Hans Jørgen Hørning var inde på. Og jeg tror, vi skal bruge en mangfoldighed af de måder, der er at kommunikere på. Jeg ved for eksempel, at Aarhus Kommune, de udsender et blad, jeg tror det er 4 gange om året, til de ældre, hvor de informerer om, hvad er det, der sker på det område her, hvad er dine rettigheder, hvad er dine muligheder, hvad sker der af aktiviteter. Torkild Timmersen, han var i radioen i formiddag, en ældre herre på, jeg tror, 82 år, og noget af det, han talte meget om, det var livskvalitet, det var at være aktiv og være ude og være sammen med andre mennesker. Det kan ikke understreges tit nok. Derfor tror jeg, det er vigtigt, at vi som kommune er langt mere offensivt at fortælle om alle de muligheder, der er. Og så var Steffen Lange inde på, husk lige de pårørende også. Det er faktisk dem, der er med til at hjælpe de ældre. Og her tror jeg, det er vigtigt, at de pårørende, børnebørn og lignende, de er faktisk gode til at bruge nettet i dag. De er gode til at bruge sms'er. Og det tror jeg, at kommunen skal være bedre til at inddrage familien, når man fortæller om, hvad er det for muligheder, der ligger i samfundet i dag. Trafik. Ja, gratis busser, det tror jeg ikke bliver tilfældet. Der er nogen, der har lavet beregning på det. Jeg tror, det er cirka 16-20 millioner kroner, det koster at lave gratis offentlig transport i Silkeborg Midtby. Eller Silkeborg, bybusserne her i Silkeborg. Det vi jo egentlig gerne vil, det er, at de unge mennesker de skal tage cyklen i stedet for. Og til de ældre, så kan man sige, jamen vi har kollektiv transport, men vi kører ikke de rigtige steder. Vi har faktisk rigtig mange busser i Silkeborg Kommune, som står stille på tider af dagen. Og der tror jeg, det er vigtigt, at vi kommer på banen og siger, alle de offentlige, eller alle de busser, vi har internt i kommunen, der kunne vi godt faktisk lave trafikkontorer, så vi kunne stille dem til rådighed. Vi har busserne i forvejen. Det skal også få dem aktiveret ud af hjælp og køre de ældre ind til de aktiviteter, der er tilbage igen. Tak for det.